Jeg har igen. Jeg, altså, der står sådan en helt kø her af journalister og alt muligt andet godt folk. Og den gode Christian Hegård, ham der, jeg ved ikke, hvad man skal sige, ham der fra Radikale Venstre, han er her også. Jeg tror lige, jeg vil høre ham, hvad han mener om, om Inger Støjberg. Nu kører han her. Det kan være, at vi kunne få et par ord ud over, men jeg ved, han har kommet med sådan nogle meget, meget hadefulde ytringer omkring Morten Messerschmidt inde på sin Facebook-side. Så jeg vil gerne lige høre, hvad han mener om Inger Støjberg. Men nu må vi se, om han vi kan fange ham. Han kører i sådan, hvad hedder det, jeg ved ikke, på norsk hedder det spasserhib eller sådan noget. Men han har sådan en form for, jeg ved ikke, om man kan sige spasser politiker. Hej Christian, må jeg spørge dig om noget med Inger Støjberg, din mening omkring hende og retting? Hvordan? Det måtte jeg ikke. Christian, har du nogen meninger omkring Inger Støjberg og rigsretssagen? Hvad mener du om... Synes du, at vi skal tage sådan noget muslimsk pædofili mere alvorligt, Christian Hegård? Han var ikke rigtig interesseret i at tale med ham. Jeg spurgte ham, om han synes, vi skulle tage sådan noget muslimsk pædofili mere alvorligt. Altså, men det svarede han ikke rigtig på. Jeg ville gerne have haft sådan et det ved jeg ikke, spastikerinterview. Det hedder det vel. Gør det ikke det? Men det fik jeg så ikke. Det var rimeligt, altså. Hej med jer. Må jeg spørge jer om noget? Det er jo min gode ven. Jeg hedder Lars Tejler. Den mand har troet mig. Nej, det har jeg ikke. Jeg har inviteret dig til slagsmål, fordi jeg synes, det er lort. Du stopper en hver okay, jeg synes bare, du er lort, så derfor har jeg inviteret dig til slagsmål. Men du gad ikke at slås med mig, fordi du har svinet mig. Okay, du har svinet mig, og så inviterede dig bare til at slås, og det valgte du så ikke at gøre. Og det er jo fair nok. Okay, jeg vil bare have spurgt jer lidt ind til muslimsk pædofili og sådan noget, om vi spilder tid på Inger Støjberg. Om det her, det er ligesom, I er vel karrierejournalister, ikke? Jo, I er jo hjernedøde. I er jo det udtryk for den her hjernedødhed, der ligesom har ødelagt Danmark, ikke? Hvor vi skal, jamen ved du hvad, jeg kigger op, Lars Trier Mogensen. Det gør jeg, og du er ellers en god fyr mange gange, men jeg vil bare gerne have haft, og nu står du sammen med en anden meget venstre-radikal tosse, og det er fint nok, men jeg vil bare have spurgt jer, hvad I mener om rigsretssagen. Hvad I mener om den? Okay, det vil I ikke svare på. Er I døråbner for islam, kan man sige det? Er I dumforelskede muslimsk indvandring? Er I karrierejournalister? Ja, det var ikke noget særligt godt interview, jeg fik her, fordi at de var ret ubehagelige, og de ville slet ikke tale med mig. Så trist. Men ja, sådan kan man jo forsøge at få et interview med folk, som måske ikke går så godt. Altså, som man gerne vil have, ikke? Og det er selvfølgelig rimelig irriterende, men der er ikke nogen, der gider blive interviewet af mig. Er det ikke? Nej. Og bare fordi jeg kaldte den for dumfælsket islam og sådan noget. Altså helt seriøst. Hvad er det, de sagde, jeg skulle gå? Min vej er Ulmer, ikke? Han er Slusmurin derovre. Nå ja, han ville heller ikke tale med mig. Jeg ville have haft sådan en spasser interview, men det kunne jeg ikke få.